Hvordan ruster Danmark sig bedst til fremtidens arbejdsmarked? Det spørgsmål forsøgte 2.000 studerende, medarbejdere, erhvervsledere og internationale talere at finde svar på til Cphbusiness Future Summit 2016 i Forum i København. Velkommen til Cphbusiness Future Summit 2016. Det vi gerne vil med dagen, det er for en stund at befinde os i den fremtid, vi er på vej hen imod. Fremtiden er jo ikke nogen given størrelse. Den eksisterer jo ikke før den er nutid. Men i en tid, hvor nye teknologier, eksponentiel udvikling, disruption er ved at være dagligdag, der er det vigtigere end nogensinde, at de unge og erhvervslivet finder sammen om denne her fremtidsagenda, og det er det, vi vil i dag. Det gør man bedst ved at lade de studerende afprøve de teknologier, fremtiden kommer til at byde på. Og det var der rig mulighed for til Future Summit, hvor alt fra startups til verdens største virksomheder udstillede deres teknologi. Jeg synes, det er fantastisk. Både fordi at man får et nyt indblik i, hvordan er fremtiden inden for en selv. Jeg sejler Indonesien et eller andet sted. Vi bliver outsourcet mange steder, og så bliver vi nødt til at finde ud af, hvor er det egentlig, vi ellers skal træde ind hen. Ikke? Virtual reality. Jeg har ikke prøvet det før. Hold da kæft. Alright. Jamen, jeg er på vej op af rollercoaster her. Jamen, vi bliver selvfølgelig mere og mere afhængige af de her forskellige teknologier her. Så jo hurtigere vi ligesom kan adapte og få brugt de her, jo bedre bliver du på arbejdsmarkedet. Shit! Det føles overraskende virkelig, det her. Få de her klodser, så du kan bygge på tværs, og der kan stå inde i Kina, og jeg kan stå i Danmark, og vi lige pludselig kan interagere og have en normal samtale sammen, så er det jo selvfølgelig et potentiale. De store virksomheder mener, det er meget vigtigt, at de studerende allerede nu introduceres for fremtidens arbejdsgange. Cphbusiness, de uddanner fremtidens erhvervsledere, fremtidens medarbejdere, og det er utrolig vigtigt for os, at de godt ved, at det handler ikke om at være drøngod til Excel eller andet, men der findes altså nogle andre værktøjer, der findes nogle andre teknologier i dag. Vi vil meget gerne have, at de unge mennesker de også bliver eksponeret til nogle af de her nye teknologier allerede i deres studietid, og ligesom bliver præpareret til, at det skal jo ikke være det, som læreren synes var cool, da han gik i skole, eller da han kom ud, men det skal jo faktisk være sådan, at de kan rette blikket lidt frem mod fremtiden, og det vil vi meget, meget gerne hjælpe med til. Til Future Summit havde deltagerne også mulighed for at opleve nogle af verdens mest prominente keynote speakers fra blandt andet Singularity University. De havde sat kurs mod København for at give deres bud på, hvordan fremtiden former sig. We're going to talk about old world and new world biology. Og ifølge kunstner og Ph.D.-studerende fra Royal College of Art in London, Cecilie Falkenstrøm, så er kunstig intelligens en stor del af, hvad fremtiden byder på. My very existence might depend upon your actions. Everybody, please pull out your mobile phone and turn on the sound. I will give you all a call. And when I do, please pick up. Me? Den amerikanske forsker i bioteknologi Raymond McCauley påpegede, at fremtidens teknologi også skal ses i en sundhedsmæssig sammenhæng. This is the generation that faces the biggest challenges and has the biggest opportunities. So if they don't have a clear view of what's going on, they can't make great choices. And I think it's important not just for the whole world, but for me in particular. I'm looking for people to cure all the diseases that I'm going to get in 10, 20, 30 years. So these are the guys who are going to save my life. Det var ikke kun prominente talere, der fik ordet på scenen. Dem det hele drejer sig om, fremtidens medarbejdere, de studerende, fremførte også dilemmaer, som den nye teknologi bringer med sig. For skal det for eksempel have arbejdsmæssige konsekvenser, hvis en person optræder lidt for løsluppen i en video, der er delt på en privat profil på de sociale medier? Hvis I begynder at straffe folk for, hvad de går og siger i deres færden online på sociale medier, kan vi bare skabe en kæmpe kløft mellem ledere og ansatte overalt i verden. Og publikum kunne ikke nøjes med at lytte. De skulle også tage stilling til dilemmaerne ved at stemme med deres telefon. Stem af. Hvis I mener, at William ikke skal vurderes på hans private digitale profil på arbejdet, resultatet er 75% vurderer, at William ikke skal vurderes på sin private profil på de digitale netværk. Juryen har talt. Men ifølge en af de helt store spillere, David Roberts fra Singularity University, så er der særlig én ting, der gør sig gældende, når man skal byde de nye muligheder velkommen. But you gotta not just teach technology. I mean, you gotta humanities come with it. I mean, even if we
took over the entire universe and understood everything in the universe, it would be meaningless if we didn't also remember like our human side as to why you want to learn all that stuff, which is, you know, to help each other and experience joy and beauty and compassion. I mean, those are the things that are important. The technology is just a way to get there. This is a wrap. Thank you.